Ja. Jag hör Og så lige nøjagtigt. Lige på en dårlig tegn. Ved restauranten. Lige ind. Det må jeg nok sige til denne fest. Jamen, det regner ikke så voldsomt mere, som det gjorde lige før. Der kommer lidt forskellige indslag her i løbet af dagen, men det første indslag, vi vil tage her nu, det er, vi tænker, Annie, du er af slægt fra Dragør, og har boet på Amager hele dit liv. Tage, du flyttede til Amager i, jeg tror det var 1970. Det var også Dragør Kommune. Men der er noget kulturarv her på Amager, som vi har fundet ud af, at der er mange, også Mette, Christine og jeg, som vi ikke er så skarpe i, og der er også nogen, der er flyttet til, der kunne trænge til at få mulighed for at lære det at kende. Så vi har lavet et lille udvalg af sange, dels fra en søndag fra mig, dels Dragørsaften, så der er i Amager viser. Og så, når vi har fået fyldt glasene op, så kommer der en mand, Finn Alfred hedder han, der vil komme og hjælpe os med at tale lidt om det, og hjælpe os med at søge de her sange. Sådan skal også lære det at kende. Når man er fra 75 på Amager, så må man være ved at være hjemmehørende. Men når glasene fylder op med Finn, kom ind. Kan han ud? Jeg har hørt, I skulle synge et sangkort til lykke med fødselarerne. Det er dejligt at være til sådan en 1500-års fødselsdag. Det er ikke hver dag, man kommer det. Og I har fået sange, og så skal jeg imens fortælle nogle små skrøner herudefra. Det tager kun en 2-3 timer. Så når vi at blive sulten igen. Ja, det er fra 1500-tallet. Men vi starter med at synge den første, der ligger der. Det er Åge Amagerland, der står også den italienske melodi. Mange Amager-sange er italienske i virkeligheden, fordi der i starten af 1800-tallet var der en fantastisk masse italienere heroppe med sækkepiber og bjørnetræk og så videre, så de smittede jo af, ligesom de gjorde. Vi prøver i gang. Der er et dejligt omkvæd. Fiskerne, de skulle leje deres marker af Magleby-bønderne for at få lov til at pleje deres laner, så derfor blev der sådan lidt ballade mellem de to, bare så lidt derfra. Der blev også en anden ballade i Tårnby. Nu sang I lige et vers om Tårnby, hvor der netop stod, at Tårnby er dejligt, men det skal man altså ikke, det synes vi jo ikke er nær så dejligt som Dragør. Men stridigheden opstod en gang, hvor kongen havde inviteret Magleby-bønderne, som han jo kendte, som vi kalder hollænderne, men som var frisere og planter og hollænder og blandet.
dem havde inviteret til fest, ligesom i dag, hvor prinsen har fødselsdag, så havde han inviteret dem til gilde, men han skulle bringe budet til dem. Han gad ikke gå så langt, så han afleverede brevet til sovrådsformanden i Tårnby. Så alle spidserne i Tårnby, de stillede op til festen og kom og sige, det var sgu ikke jer, der skulle komme. Og det var Magleby, så der blev man alle, så blev de misundelige og følte sig ringesat. Så siden har der været lidt ballade mellem de to områder, Magleby og Tårnby. Og den anden del, det var, at Tårnby skulle betale bompenge for at komme ind i byen på grøntsager, men det skulle Magleby ikke komme ind med store grøntsager. Og hvor fik de de store grøntsager fra? Det fik de, fordi København afleverede alt deres latrin ud på Amager, og så var de ude på markerne, og når det tørrede, fik bønderne det til deres gødning. Bønderne sagde altid, at I får det igen, København, og det kaldte dårlig, I får det igen. Store kål fik de her. Men det var bare en lille smule om, den brage og opstod. Sejltiden var jo stor, men forsvandt igen, da dampskibene kom og overtog. Der kunne de virkelig ikke til den lille havn her. Så kom der en anden god tid, den kan vi lige snuppe, når vi skal snuppe den sammen til. Hvad skal vi tænke på i den næste den sammen? Så det er en korsang, hvor vi deler det op. Der skal mændene synge Esbjerg og pigerne synge andre. Og pigerne, der begynder. Okay. Den er fra en søndag på Amager. Det var en høstbillet bodybille. Det var der mange, der lavede bodybiller. Det er en med tekst og sang. Og så kommer det sammen. Det er en tekst og sang, det var Louise Holm og Heiberg, der lavede den. Hendes tjenestepige skøber i stedet, og hun havde aldrig været herude, men hun kom kun til revisiten til Sundby, fordi der var så vildt det var meget. Det var jo skov og marker ind, og frygtelige mænd, der var røde og så sørger låsen for, at de kommer godt i land, og så får de lov at gifte sig de to unge mennesker. Så det er en farlig historie. Men det fører mig lige ind på at fortælle den næste tid efter Hansa-tiden og sejlskibstiden. Der kan man kalde låstiden. Fordi det første låseri, det startede herude. Og det var fordi kongen han fandt ud af, at når han lå og slås med alle mulige, blandt andet med svenskerne og tyskerne og sådan noget, at de skulle kende farvandet. Det er meget vanskeligt farvand, for der ligger sten og fladevand og strand og sandhøfter og så videre. Men de fiskere, som kendte stederne, de skarvede fiskere, de kunne blive låser. Og så kunne de hjælpe kongen med at sejle de rigtige steder. Og de kunne også hjælpe fjenden med at sejle på grund og
og det var de meget dygtige til. De sagde, I skal bare sejle den her vej der, og det gjorde de så, og så stod de pludselig på en sandbunke, og så var de nemmer om og skyde. Så der blev låsværket. Vi har et låshus og et låsmuseum dernede i havnen, som er også værd at besøge. Og det var en god... Lås var ligesom en politimyndighed. Han var en meget, meget høj person herude. Så derfor var det fint at være lås. Det var ikke bare at være noget andet. Det var en øvrighed. Efter låstiden, så kunne man sige, så kom der noget, der hed bjergertiden. Altså låserne, de arbejdede både også med kongelige skibe og også med alle andre skibe. Og stadigvæk har vi låserne, men det der farvand, der hedder Østersøen, Øresund, det har en sejlrende herude, som er international. Det stammer tilbage fra, at kongen engang synes, at det der var det fedt fortjeneste ved, at have penge af alle dem, der kom og sejlede igennem. Men så fik Danmark på et eller andet tidspunkt en permanente fra Sverige og Rusland og sagde altså fra Tyskland, at det gad de altså ikke finde sig i. Så blev der lavet en kontrakt med, at det var internationalt, man kunne ikke kræve lås derude. Det er vi lidt kede af nu, fordi der sejler nogle gange nogle ordentlige skuder derude med en halvberusen kaptajn og et eller andet mærkeligt land, som ikke kender farvandet, og det er jo en katastrofe. Det er ikke så mange år siden, der var en kinesisk skude, der forliste det, eller kørte på grund og sagte olie og sådan noget. Det kan jo være lidt. Men det var låserne. Det var en stor, dejlig forretning. Så kom bjergertiden. Det var en anden tid, hvor vi tjente penge herude i Dragør. Hvor man bjergede fra, altså allerede fra 1710, hvor der var et kæmpe slag med svenskerne. Hvor vi mistede et stort skib, der hed Dannebrog. Men til gengæld så fik låserne altså lukket to svenske linjeskibe ind på grund, og så de kunne plyndre dem. Men da Dannebrog eksploderede simpelthen, de ramte krudtkammeret, og det sank og sådan noget. Men mange år efter så tjente Dragørbøgerne mange penge på at hive kanoner og jern og ting og sager op fra skibet. Så det var en rig tid, og sådan var det også efter 1. verdenskrig, og særligt efter 2. verdenskrig, der lå mange skibe herude, som de kunne. Bare det at hive anker op, det giver penge i jern, det var mange penge værd. Så det var lostid. Yeah.
Du løfter hele Ind i København selvfølgelig, men det var i 1807, da englænderne tog bombede København og tog hele vores flåde. Der udstillede kongen noget, der hedder kaperbrevet, altså sørøverbrevet, eller en lovlig sørøver, kan man sige. Og kongens bevilling, og det var noget for de her fattige fiskere her, så de monterede sådan en kanonbåde. Store robåde, der kunne sidde 10-12 mand og ro, og så en kanon i stævnen. Og så havde de fået lov til at plyndre og røve de engelske, tyske og russiske skibe, der kom igennem. Og især de engelske, som vi havde været fri med jo, som havde taget vores skibe. Så der rodede de så ud, når vinden var dejlig løg, så rodede de ud af skibene, de kunne sejle derude i store fregatter. Så rodede de ud og kunne manøvrere op bag i dem, så ikke de kunne blive ramt. Og så kunne de true eller fyre skud af, og så sige, nu er det nu, vi vil gerne have nogle varer, eller så skyder vi jer. Og så havde sådan en kanon. Det gik også mægtig godt i lang tid, og det blev vi altså meget rige af, og mange der altså byggede de her huse i går endnu. Det var på grund af de der sørøver sejlaser. Det var mægtig godt. Indtil der var altså et stort kanonbåd, som de fyrede den af, så sprang kanonen i stedet for, så der var en sømand, der sang. Og der står en stor mindesten op på Magleby Kirkegård med til minde om dem. Men det var en givtig, forretning. Og sang en dåbssang og en bryllupssang og hvad den er det hele. Wow.
Jeg vil lige sige, det er rigtig mange, mange minder. Fordi jeg voksede op med de her Amager-sange, og vores børn er også vokset op med dem. Så tak for det. Ja. Den på bagsiden er skrevet ind af morfar for mange, mange år siden. Jamen, det hele er trygt fra morfars. Ja. Og morfar, han, det var Arne Afkassen, han boede dig, Frede, og de voksede op. Hos Blikturen, på barne. Min barne var lokalpolitibetjent herude på et tidspunkt. Nå, no, var ham den hyggelige, der gik? Ja, det var det, Axel Hansen. Så vi havde også en blå arm og stue. Tak for det. Så skulle de være alle sammen. Som vi hørte, den Alfred sagde, snakkede om.
Jeg bor som sagt på Rejsvej, og sammen med min søster Lise, som er der. Og jeg tror, I voksede op som en typisk kærlighed i tiden dengang. Du var god i skolen, hvis lidt af en stræber, et konkurrencemenneske, en lille søster. Du kunne dine tabeller, dine grammatikremser, som du nu kan bruge over for Peter. Tænk, at det var derfor, du sad og tærrede din tysk i sin tid. Men du var stadig og vil gerne lære noget. Så var du akrobat, et rigtig aktivt barn. Du var nok toneangivende i fejlerne mod børnene nede på Vibrandsvej. Der skulle i hvert fald ske en masse. Der var gang i den også dengang, og det spiller jo nok ind allerede, eller også nu, i det vi ser i dag. Og du var socialt, og det er du stadigvæk. Det var ikke tiden, at du skulle læse videre dengang, selvom du måske havde potentialet. Og det har måske nadet dig lidt. Vi har i hvert fald hørt om det mange gange. Men i hvert fald så har vi børn altid fået, ligesom ikke fået at vide, men det lå ligesom i kortene, at alle de potentiale, vi måtte have i store og små, de skulle udnyttes til sit fulde. Man skal gøre tingene ordentligt. Det karakteriserer dig. Nå, du er udlært hospitalsarbejde. Ret tidligt derefter, der mødte du på en beværtning i Dragør. Nej. Ikke her? Nej, det var anden dag. Det var et par hundrede meter herfra, så vi er meget i Amager i dag. Der mødte Søren Høj, som tilbød at køre den smukke unge dame hjem. Og der var ingen tvivl der. Vupti, så var du gift. Mor havde hus. Og efter 4 år havde du 3 børn. Og så kom der fart over feltet. I seneste er der selv, og som du elsker det. Du jonglerede gennem 70'erne og 80'erne, sikkert med følgende bolde. Og nu kommer der bullet points, og der mange. Hjemmet, en kæmpe kasse med have, den stod du for, hjulpet af din far. Venner, en kæmpe skare af venner, og gennem tiden kom der flere og flere til, men der var ligesom aldrig nogen, der poppede af. Heldigvis er mange af dem her stadig. Vi vil køre tage. Det var en del af dine venner, for du mødte Vibeke på dit arbejde, og I blev venner. Og det er godt. Jeg tror, at uden venner, så kunne du ikke så meget. For det der med fællesskabet, det er rigtig, rigtig stort for dig. Ja, så var der jo gymnastik med veninderne. I skulle optræde i Tivoli, I skulle på Snohøj, på lejr, og I skulle more jer, I skulle være gammel dansk, og I skulle masse. Så var der arbejde, som blev tilpasset op og ned, alt efter hvad du nu... eller hvad familien, hvad niveau vi var i familien. Så på et tidspunkt blev du bademester oppe i svømmehallen, for det var det, der passede der. Så fik du laboratoriet på Sofiegård, hvor du blev veninde med Vibeke. Og da vi var flyttet hjemmefra, så blev du forskningslaborant og startede dit eget laboratorie, som jeg tror var ret vigtigt for dig. Flere steder, ja. Så passede du en familie på 5. Vi rejste på rejser med venner, vi skulle på Norge, på charter, vi skulle eksotiske steder, vi skulle alle mulige. Så var der kæledyr, og så var der foreningsliv. Du var så også formand i Dragunmasserne, overrækt. Og det er fedt. Havde det været i dag, så var du helt sikkert, at du sidder med en DAM-diagnose. Det var dig, jeg tror, at jeg kunne nok ikke præstere det samme energiniveau over 20 år. Men ikke dig, og ikke dengang. Du går all in på alt, og det falder dig naturligt. Det er det, du skal. Ting, der skal gøres ordentligt, det karakteriserer dig. Intet gøres halvt, intet er uovervejet. Der er ingen dovenskab. Nå, men tiden gik. Børnene flyttede hjemmefra. Dig og far flyttede til Lyngby. I skulle ikke sidde stille. I fik nye venner, og I var i Tyrkiet. Der er også nye venner der. I rejste en masse bøde til Strandia, var tilbage til Dragør, og så gik I på pension. Og derfra kom du nogle rigtig hårde år. Du mødte et problem, som du ikke kunne løse, eller arbejde derudad. Og
det er ikke noget, der huer dig. Du var frisk, men far var skræmmende. Og selvom du kæmpede hårdt med at knække kone, kom du selv. Ja, så kan selv du vinde. Ikke vinde over livets ultimative vilkår. Sygdom fyldte mere og mere. Og det gør det jo, når du går den forkerte vej. Så da far han døde, der var du flad. Og ikke mindst ekstremt understimuleret på dine egne behov. Men Cosmo var du sej, og vi er rigtig stolte af. Og så kom Tage. Talk about good timing, både fra den ene og den anden side. Det er jo, man begynder jo nærmest at tro på de højere magter. Så kom der fart på otiummet, en del skulle indhaldes. Og den historie, den kender I jo alle sammen. Og det er jo den, vi ser nu, os alle sammen. Det er helt mærkeligt at se jer to sidde der og blive fejret af. Altså, det plejer at være min far og Lise. Men det vender vi os jo til, og det er dejligt at se. Det er fantastisk at opleve jer, og pludselig, så er det jo os og mig, der oplever igennem dig. Og jeg kom med før i tiden, da jeg oplevede en masse. Der var det jo min mor og min far og alle, der tog ud og besøgte mig og sådan noget. Men nu er det os, der tager til Østrig, og ja, vi er så ikke blevet inviteret til Grønland endnu, men det kan være, at det kommer. Og det er fedt. Det er virkelig sejt. I to har fuld gang i den, og I lever hver dag, så var den sidste. At lave en aftale med jer er ikke altid let, så faktisk er det helt fedt, at I kunne være her i dag. Jeres energiniveau og rytme har vi forsøgt at beramme i en sang, som I har skrevet. Den bliver det rundt nu af Mathilde, og måske Emma hjemme. Og så har vi brug for alt til at spille til, fordi den er sådan lidt upbeat. Der er gang i den. Men mor, tillykke med fødselsdagen, og tillykke til jer begge to. Vi rejser op, hvor vi var. Anja og Tage, læg liv. Hurra! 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 Og det lange. Hurra! Okay, folkens, de fleste kan huske den her sang, ikke? Den er lidt gammel, men ja, det er længe siden, og det går også rigtig stærkt. Så I skal virkelig godt på bilde. Jeg ved ikke, om I kan tale sig, at vi synger noget af det første, men vi bare skulle kaste ud i det. Go!
mangler nogle sange. Rita, kan du ikke gøre noget? Nej, jeg vil ikke gøre noget. Du har ikke gjort noget for mig de sidste 10 år. Så er det jo så alligevel sådan, at ens bedste veninde igennem 100 år, ikke? Og det måske ikke helt 100 år. Jeg kan heller ikke sige, at du ser sådan ud. Nej. Det er rigtig godt, Anne. Jeg vil gerne gøre noget. Knud ville også gerne gøre noget. Nu er det sådan hjemme hos os. Vi hører ikke så godt. Så da jeg skulle kommunikere til Knud, at jeg faktisk havde lavet en sang til Anne og Tage, så siger jeg, at vi skal have 47. Knud hedder det som 42. Så vi har altså kun 42 sammen. Så vil jeg sige, Annie og Tage, det er så dejligt, at vi er sammen. Det er sådan, at Annie og jeg, vi har altid snakket rigtig meget. Men Gud bevarer Danmark. Jeg vil sige, at Tage og Knud, de tager taten. Og de snakker, og de snakker. Og hvad fanden snakker de om? Det er altså militæret igen. Så hvad nu det hedder? Velkommen i klubben. Knud er rigtig glad for den. Og jeg er glad for, at vi har hinanden. Nå, jeg har så siddet ved den der computer der. Og finde nogle ord, der bare kunne søges. Og jeg er ikke sikker på, at det kan. Men vi kan da prøve. Så jeg håber, alle er parate. Nej, og hat og stok. Anne og jeg er jo gamle gymnaster, så det var hat og stok. Jeg tør altså ikke gøre det her. Så. Det er beholdet. Ja. Det gør hun ved hver. Hun optræder hver morgen. Du har ikke fået nogen. Ønsker jer lykke til, og i
vil glædes med jer, hver gang vi mødes her. Venskab er ikke det værste, man har, og om lidt er skålen klar. Løft nu det fyldte glas, syngende til nord og bas. Begge skal have et hurra, masser af lykke, ja. Lykke er ikke det værste, man har, og nu er skålen klar. Hallo! Alle tegne, de længe leve! Hurra! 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 Nej, nej, det er andre hurra. Alle og tage, de længe leve! Hurra! De mor, de skal leve! Hurra! De lever længe, de lever godt! Hurra! Og i fry, glæde og velsand svæve! Hurra! Tak. Og det handler lidt om tiden nu, og den tid, der vil komme. Og kære Tage og mor, også kaldes mormor, farmor og svigermor. Der er et gammelt kinesisk ordsprog, der lyder således. Når en dør lukker sig, åbner sig dig en ny dør. Dette ordsprog har i jeres tilfælde i sin særdelighed vist sig sin rigtighed. Desværre får jeg begge to lukket jeres ægteskabelige døre med Vibeke og Søren sig, men det viste sig, at der skulle åbne sig en ny. Og helt bogstaveligt talt, så den nye dør, den åbnede sig for mig en dag. Og det vil jeg gerne lige sige. Så vil jeg gerne udbringe en skål, og så kan I høre, hvordan det skete. Hvordan? Skål. Hvordan? Skål. Det er et glas der, hva'? Jo, hvad er det? Som er dessert. Det er måske 100% muskat. Det er ikke slemt. Det er almindelig livestyr. Det skete en dag, at Jakob var blevet syg, og jeg ringede over til min mor og spurgte, om hun kunne passe ham. Ja, ja, kom bare med ham. Altså, det var dengang, hun var rimelig stationær. Så man kunne bare ringe og spørge, om hun kunne passe nogle børn. Det kunne hun selvfølgelig godt. Og så kom jeg over med Jakob, iført dyne, og jeg skulle på arbejde, og så ringede, så åbnede, så bankede jeg på døren, og så stod teater. Så foregik vores dialog sådan her. Jeg sagde, hej Tage, hvad laver du her? Tage havde morgenhår og var lidt påklædt. Tage, han sagde, jeg sørger for, at din mor får noget at spise. Nå, så sagde jeg, ja, mad skal der jo til. Ja. Så sagde Tage, ja, mad skal der jo til. Og så havde vi Jakob i dynen, som vi fik installeret på sofaen. Og så skulle jeg jo lidt for sent afsted på arbejde. Og så var jeg mod døren, så fik jeg et ordentligt kys på kinden. Og så smuttede jeg på arbejde lidt og chokeret. Men det var den måde, Tage kom ind i vores liv. Og det siden har han været en naturlig og meget positiv del af vores familieliv. Og det vil vi gerne takke dig for. Og når årene jo er gået, og I er jo 75 eller lad os sige 150 til sammen, så hvis der alt matematikken skal gå op og sådan noget, så er der længere tid, der er passeret, end der er fremadrettet. Så jeg synes, at vi sammen skal hjælpe parret, eller Annie og Tage, om at lave et minde. Og det skal foregå på den måde, at I skal hjælpe mig med at udfylde den her ramme. På jeres bord, der står der en sådan en her med nogle posters og nogle kuglepinde. I bedes per mand skrive to ord, som der karakteriserer, I skal skrive de to ord, der falder jer ind, når I tænker på fødselaren og det liv, der kommer forud. Den åbne dør, der nu er åbnet. Så vil Anna, hun vil trylle de ord om til en plakat, som vil komme ind i den her ramme.
Så det vil sige, at I nu skal tage en post-it og en kuglepen, så skal I skrive de to ord, der falder jer ind, når I tænker på den nyåbnede dør. Når I har gjort det, så lægger I bare sedlerne på bordet, så vil Anna og jeg samle dem ind, og Anna vil lave det op som plakat. Er I med på den? Yes. Ja. Det er bare det, I skal. Og så får de plakaten under kaffen. Så der er ingen stress. I kan bare tænke jer om, og så skrive de to ord. Og så smid dem midt på bordet, ikke? Beslutningen for at lave den her fest, den trak vi nok for et års tid siden, i dagen, hvor vi gik en af vores praktiske ture nede i Østrig. Og vi har glædet os meget til, at det skulle blive virkelighed. Fordi vi synes, der er virkelig meget at fejre, at man er blevet 75 år. Det er der noget af en bedrift. Tage er allerede blevet fejret en dag, nemlig på sin fødselsdag i Østrig, af hele sin familie der. Sangen, vi lige har sunget, viser meget godt den nye livsform, Tage og jeg har lagt os til og prøver at efterleve. Nej til stress. Ja, det kniber lidt, men brug det bedste fra vores lange livserfaring. Smile til verden. Fange de mange gratis glæder, der findes alle vegne. Og ikke mindst, nyde vores liv i fulde drag. Det er virkelig noget, vi er opmærksomme på, og vi prøver at efterleve. For tiden har vi to hjem. Et her i Dragør, og et nyetableret hjem i Tesdorf. Vi kalder begge steder for hjem, for vi befinder os herligt begge steder. Under tiden er det lidt svært for os og børnene at finde ud af, hvor og hvilket hjem vi nu taler om. Det skaber lidt forvirring. Denne form for tilværelse har kun kunnet lade sig gøre på grund af især børn og børnebørn, men også familier og venner har vi stor forståelse og accept, og har støttet både Tage og mig i vores glæde for hinanden. Dette er ikke en selvfølge, og vi vil gerne sige et stort, stort tak for det. Vi er lidt langt væk fra familien nogle gange. Det er i savn, især hvis det rammer ind i fødselsdagen, og andre ting i børnebørnenes hverdag, hvor man tidligere kunne være til gavn og hjælp. Men det, et plaster på såret er, at de så kan besøge os i Østrig. Så kommer Peter. Ein besonderer Dank an Camilla und Peter. Ich habe einen großen Einsatz gemacht, damit wir in Tesdorf etabliert werden. Ohne euch hätte es nicht möglich gewesen. Ihr habt wirklich uns geholfen und gleichzeitig habt ihr auch ein Teil von Österreichs Puls gesagt. Sie kennen alle die guten Stellen. Welche hat uns viele gute Erlebnisse gegeben? Großen Dank an euch. Und Camilla auch, hun får også en kys. Sofie og Emily taler flydende dansk, og de er også meget behjælpelige for os, når vi er i Tesdorf. Det hjælper jo gevaldigt, når man ikke er tysk. Også tak til Kirstine, som har hjulpet os med forberedelserne til denne fest, og Anna har hjulpet med det tyske. Jeg føler, at bare jeg beder om hjælp, så er hele min familie der næsten straks. Det gælder både børn og børnebørn, og det vil jeg gerne sige tak til jer for. Tage og jeg har allerede haft nogle store, pragtfulde oplevelser sammen. Især må jeg fremhæve vores tur til Grønland. Nu giver jeg ordet til Tage. Han elsker jo røverhistorier.
Jeg siger jo også tak til familien, fordi I har accepteret mig. Og jeg følte måske, at jeg var lidt let i starten. Men det har Anne i hvert fald klaret. For jeg får noget fantastisk mad at spise hos Anne. Så det lette, det er ved at og ligesom fylde lidt mere ud her på maveskælen. Og så havde vi jo en pragtfuld tur til Grønland, som der nu er måske blevet snakket en lille smule om. Men der var der ligesom ved at gå lidt galt et sted, hvor jeg havde lejet en hytte i et lille udsted, hvor der boede 400 mennesker. Og vi blev sejlet til det her udsted, som hed Kumiut. Og da vi landede i Kumiut efter en lang sejltur med en lille motorbåd, så kom vi jo i land der, og der skulle vi jo så kæmpe os op af bjergsiden til denne her lille hytte. Og denne lille hytte, den var altså godt nok lille. Og som jeg sagde, nå jamen der er toilet. Og det var det, der hedder et pedalhotel. Pedaltoilet. Og alene det, så strippede håret på Annie. Og sagde hun, jamen er der ikke et eller andet sted, vi kan gå hen på et fint sted at bo? Det var der altså ikke. Der var den her hytte. Og så lukkede vi jo døren op ind til hytten. Det var til, at det ikke var tømt til pedal. Nå, okay. Men det næste var jo, så kan vi åbne ind til hytten. Så lå der jo et kæmpe skib på gulvet, og det var jo altså et sejlskib. Og det var jo virkelig noget, der trak vand i øjnene på Anne. Og så gik hun jo ellers i gang, fordi jeg sagde, tak skal I have, nu vil hun have været med længere her. Og samtidig var det jo så pudsigt, at ude på fjorden, lige uden for det her udsted, der lå der et krydstogtskib fra Frankrig. Så der var hun altså lige ved at sige, ved du hvad, jeg tror, jeg der er derude, og jeg kan komme med det der. Men altså, det gik fantastisk. Hun smøgte ærmerne op, og så blev der ellers gjort rent i hytten. Og så boede vi der altså i 5 dage, og det var altså et pragtfuldt sted. Jo. Jeg kan lige tænke mig, at jeg havde også hørt, at der var tuberkulose i det område. Så jeg kan godt tænke mig, at det blev brændt, ikke? Jeg kommer derop, og der stank. Og sædskinnet, det var meget beskidt, ikke? Og så siger jeg til nu skolder jeg alting, og du må kun røre det og frise og drikke. Du må ikke gøre andet. Så jeg gik i gang med at skolde alting. Og Tage, han fjernede rensdyrskilt fra gulvet, ja, og så var det ved gulvet. Men ideen var jo også, at jeg skulle prøve på at finde nogle af de efterkommere, som jeg havde mødt der i 1966. Og det lykkedes også, og det var bare at gå ned til vandhanen, hvor vi hentede vand. Og der stod så en, og jeg spurgte så, om vedkommende kendte nogen. Ja, ja, og den var hjemme, og så fik vi jo så kontakt med dem, den som der var, som jeg havde spurgt til, han blev fundet over et blik i nærmest. Og så gik der vel ikke mere end næste dag, så kom der nogen gående op til en af hytterne lige ved siden af. Og jeg kunne også se, at han havde en pæn stor pose ved siden af. Altså, og den pose, den var altså fyldt med laks. No. Så det endte med, at Annie, hun gik i gang med at koge laks. Det var altså virkelig noget af en oplevelse. Det var sådan set det, jeg godt vil sige. Tusind gentag for det, som I har været med til at gøre, at vi har fået et ekstra godt liv her på vores næste 25 år. Skal vi lige skåle og sige tak for. Tak for sammen. Okay.